Og årets Reumert går til... Lars Mølsted, bloggeren fra Notre Dame The Musical, Fredericia Teater. Lars Mølsted er tidligere modtager af årets talentpris, og det er første gang, han modtager årets Reumert. Wow. Wow, mand. Fuck, eller det må jo, vi er ikke på fjernsyn. Fuck, mand, jeg har vundet Reumert. Vi skal ikke sige tak til Bigum for juryen, men jeg synes alligevel, vi bør bare lige nævne, at jeg synes bare, vi bør sige ekstra tak til vores jury, som tager land og rige rundt for at se på alle os. De bruger deres kostbare, dyrebare tid for at tage rundt og se på os. Bare fordi, det synes jeg bare er... Nå, okay, 45 sekunder. Det vil jeg få at vide. 45 sekunder. Jeg vil gerne sige tak til Søren Møller, fordi han gav mig chancen og troede på mig. Jeg vil gerne sige tak til vores kreative team. Især Thomas Agerholm, vores instruktør, som bare har hjulpet mig vanvittigt meget med at få den her karakter til at blive til det, den blev. Jeg vil gerne sige tak til mine medspillere, som var der sammen med mig, som har grædt hele vejen igennem prøveforløb sammen med mig, bogstaveligt talt. Jeg vil gerne sige tak til alle bag scenen, rundt om scenen, fordi de fandt sig i mig. Og sidst, men absolut ikke mindst, vil jeg gerne sige tak til min smukke kone. Hustru, hedder det. Min hustru. Fordi du har støttet mig, og jeg elsker dig simpelthen så højt. Nej, og så skal jeg huske at sige en ting. Fordi jeg ved, hun følger med derhjemme på Facebook. Hej mor! Tusind tak!